Hvor er vi henne nu, Dorte? Ja, lige nu der er vi i IKEA ved Fås i sådan cirka 10 km uden for Stavanger. Og jeg skal ud og have skrivebord og reol og nogle lamper til mit værelse. Og så skal vi have nogle ting, Karin og mig, til køkkenet og bad og sådan noget. Og her på min venstre side sidder Helle, som har været her nogle dage nu sammen med Christina. Og nu skal vi rigtig ind og shoppe, og vi har det store dankort med i dag. Og egentlig havde jeg 2 ting hjemmefra, jeg gerne ville have haft. Og vi har nu tager den. Jeg havde jo tænkt, at den skulle sådan en lakreol, for det har set om med Marita og Thomas, at den hang sådan, måske en halv meter over jorden, og så havde nogle hylder over, det så skide godt ud. Men så har vi så snakket om, at den måske at den kan sådan holde helt vildt meget, når den hænger. Nej, jeg skal ikke gå tæt på. Og at det er lidt ærgerligt, hvis den bare skal ligge på jorden. Det skal komme ret langt ned. Og så er den også lidt klost. Det er rigtigt. Mulighed nummer 2. Det er den her over. Som jo ligger og står. Men mit værelse ikke så stort, så skal ikke blive alt for kompakt. Det kan blive en god løsning, det der. Nu skal vi lige se, hvad de helst har herude. Det er bare skolestart. Så måske er jeg gået hen i børneafdelingen for at finde reoler. Ja, så sidder vi så her i IKEA, og jeg lige været sådan en serviceinformation om, at her kl. 1:30 der går lyset totalt, fordi at det er jo noget med strøm og sådan noget. Så nu har vi lige fundet et sted, hvor vi kan sidde og hygge lidt i totalt mørke, når der kommer om lidt. Ellers på vores runde der er vi nået hen til spejlene, og jeg skal have den lange derovre. Jeg skal hænge inde på mit værelse, så jeg kan se mig selv. Hvad har vi fået, Dorte? Vi har fået lamper. En bordlampe. Og så en anden lille lampe her til Søndervig-lyset. Nå! Nå, men så mørkt var det så heller ikke. Nej. Så tager lige en... Hvis du lige gør det ud i spejlet, så kan jeg bedre se det. Bordlampen. En lille hyggelampe til den reol, jeg ikke helt har købt endnu. Og jamen, så har vi egentlig fundet sådan en masse forskellige små ting. Nogle opbevaringsting til køkkenet. Reolhjørnet. Og den her. Opbevaringsdåser til madrester og diverse. Det er vigtigt. Sådan en te ind her til, når vi skal have rom te og bagel te og alt muligt. Det er nemlig rigtigt. Ja. Grydelapper. 12 kroner. De er vilde. Skal vi have. Og hvad vil jeg være mere? Måske ikke så meget mere. Vi har købt nogle elpærer, så vi kan få gang i lamperne. Har vi købt mere heller? Jeg ved det ikke. Mine øjne de er meget Hvor længe er det skarpe. Mine øjne? Ja. Det er sådan noget black og backlight. Night spot. Okay. Jamen, så er vi jo færdige i IKEA. Vores udsendelse blev nødt til afbrudt, fordi at, der kom en dame, så jeg ikke på filmen i IKEA. Men her er resultatet. Det er ikke så nemt at se nu, men der er både lidt spejl og lidt skrivebord og reol og et snapseskur. Og sådan diverse ting, ja. Ulala. Diverse ting til køkkenet, og vi købte en stol også, som vi mangler inde i vores spisestue. Så nu er det næste projekt bare, at vi skal have tingene ned i en bil og transportere det hjem. Og skal vi så bare gøre det? Ja, og det skal så, alle de ting, de skal så være derinde. Ja. Det er så ikke så let. Vi er så kommet til det næste afsnit af Dortes tur i Norge. Eller Dortes guidning. Her. Det er så en af indgangene til det sygehus, hvor Dorte arbejder. Og Dorte, hun er jo så her. Jeg er febrilsk efter mit kort, ikke? Så I kan se det. Sådan en nøglekort, den er her. Jeg kan bare sætte løjer. Øjeblik, jeg skal lige zoome ind her. Du zoomer bare. Dorte Lærke Nielsen,
Sygeplejer. Sygeplejer. Ja. Det var et fint et, da. Den er jeg rigtig glad for. Den skal jeg bruge kl. 3, så stænger de dørene, så lukker de dem og låser. Så skal man bruge kortet for at komme ind og tage sin personlige pindkode. Og ellers så går jeg med den på arbejde. På job, som her, så kan de se, hvem jeg er. La la. Just like Lazarus, and I can hear your voice. Stand up my eyes and walk to you, because I have no choice. And so I am thankful that I'm incapable of doing any good on my own. I said that I'm so thankful. Dengang, der var der bare her, der var sådan en håndvask og nogle underskab. Og så var der en væg ud her, som sådan fortsat herover. Og så havde jeg bare et stol og et bord og et skrivebord, der fyldte alt det her. Og en seng, der fyldte alt det her. Og så kom den der væg så igen. Og så her var der også nogle kæmpe høje garderobeskabe. Og så var der så et gulvplads. Her se. Og så det her klistermærke, synes jeg virkelig var lidt kikset, men den hænger altså endnu. Det er åbenbart en anden gammel krigsskib. Et eller andet. Men det var dengang. Ja. Det endte med at blive godt, men jeg vil sige, at jeg var meget kyv af lige den første dag. Herinde. Herinde boede der Både herinde. en meget sød ung nordmand. En, der hed Anders, som jeg lærte at kende. Altså, han var rigtig sød og charmerende. Men han er altså ikke mere vel. På mange måder var nok meget godt, som Helle også siger. Men god udsigt. Det der, det er sådan en teknisk skole. Der er Hvorfor den der? store grimme bygning derovre. Og ellers så kan man nu se ud over vandet. Fjellet. Ja, det kan man også da. Og nu kan vi så godt nok ikke komme op på sagen, men der er en særdeles fin udsigt derude fra os. Ja. Det var sådan. Jamen, nu er vi så nået dertil, hvor den her video er færdig. Jeg håber, du har lyttet det her fra Danmark og fra Stavanger. Vi savner rigtig meget begge to, og glæder til, at du kommer hjem. Og så glæder jeg mig til, at du har en stor mave, når du kommer hjem. Eller hvad? Hej, hej. Still feel all alone, just wanna go home. Oh, I miss you, you know. And I've been keeping all the letters that I wrote to you, each one a line or two. I'm fine, baby, how are you? Well, I would send them, but I know that it's just not enough. My words were cold and flat, and you deserve more.